De har bare nogle fine boldspillere. Og her et gennembrud, Vibeke Andersen. Vibeke Andersen trykker af, og i anden omgang kommer føringsmålet. Det er Ty Thisted, der svarer prompte tilbage på den dominans, som HB Køge har lagt for land med. I anden omgang godt opsnuset, og så er der ikke noget at stille op inden foran. Fremragende for Ty Thisted. Det er virkelig godt sat op først på Vibeke Andersen. Og så kommer de fint ind og får skubbet den i rosen til allersidst. Vibeke Andersen oceaner af plads. Afslutningen sidder lidt for tæt på. Det kan kun blive spændende. Vibeke Andersen igen ud på Berthe Sørensen. Undskyld, og her kommer 2-0-målet. Det er så fremragende sat op. Selvfølgelig Dybdal, der altid ligger med sin målnæse klar i det her område. Skubber den ind. Marits minutter for HB Køge, der også kalder til samling nu. De er chokeret, og det udnytter de med det samme hjemmeholdet. Det er bare en klog fodboldspiller, der ved, at bolden skal derhen. Ej, en foræring. Vigtigt, hun får styr på den. Laver også lige en lavmæld undskyldning til sine holdkammerater. Og det var da ved at gå fuldstændig galt for Bayer Østergaard. Så Jevic. God bold op mod Cornelia Kramer. Cornelia Kramer tæsker den i rusen. Hvor er det godt sat op. Og så svarer de altså bare igen. Det er den skarphed, vi kender dem for. Så kom åbningen, og så kom scoringen. Cornelia Kramers venstre fod lyner den bare i rusen. Finder Bayer Østergaard i modsatte retninger op i nettaget med den bold. Så er de tilbage i kampen, og jeg har ellers lige siddet og rust Ty Thisted for en god første halvleg, men nu kan det være, at de får pur den. Cornelia Kramer, femte sæsonmål. Fave runder lidt yde, og Fave får sendt en god afslutning afsted. Den bliver meget drilsk for Bayer Østergaard i målet. Har hun lidt svært ved at vurdere, om den er på vej over mål? Det er den i hvert fald ikke. Og så må hun slå hånd på. Ej, det har hun set over for Damsgaard. Her, indlægget. Godt indlæg! Derinde finder de udligningen! Det er Koslova, som ligger den det sidste stykke ind. Sluk yderet til Thisted spiller. Her til sidst, så går det altså galt. De har kløet på HB Køge. De har ikke haft kvaliteten til nu. Men der kommer den indskiftede Koslova ind. Og ligger nemt i målet. Ærgerlig udvikling for hjemmeholdet, men det har været den vej, det har gået. Lidt akavet afslutning fra Koslova. Men Faves indlæg, det ligger rigtig, rigtig fint. Jankowska hælder ind på ny, og Caruso kommer godt op, hælder til den, men den går altså lige nogle centimeter udenom opstanderen. Jankowska, det er virkelig godt slået ind. Kommer godt op. Dybdal søger Malene Sørensen, og så bliver der fløjtet af. Det bliver til en pointdeler i Ty Thisted. Noget, der ser ud til at skuffe begge parter.